Ja. Julian var sådan lidt rolig. Ja. Meget god. Det var det. Sæt hen. Sæt hen. Sæt hen. Kom lige. Julian tror, at han skal have mad hele tiden. Ja. Nu jeg sidder det så pænt. Nu er det sådan noget at spise. Hvad er det? Du er en lille dovenhund. Er du en lille dovenhund? Du er da en lille træt mappevuppe. Ja. Du er da en lille træt en. Nu går pigen ind i sådan en hule. Lille. Dygtig, kom så. Lille. Du ser pigen, mor. Har du fundet en hule? Nå, du er dygtig. Sisse, vi er en kugle. Kom så, kom så. Hun er bare vild. Ja. Det er som bjørn derinde. Lille. Min. Det var godt. Yrsa. Ja, er det hun Yrsa? Jeg tisse. Det er beskidt en. Er det hun Yrsa? Dejligt at have ude. Hej Tjule, Tine. Åh, det er god til ham. Hej Tjule. Er du træt, at du fandt i søvn derinde? Hvor fint. Kom så. Ja, kom så. Er du derinde? Vi vil godt gå igennem. Så er du beskidt, mand.